Så er det morgen. Godmorgen, skat. Skat. Oh, han sover stadig. Jamen, det er utroligt. Han er simpelthen sådan en træt menneske. Han ligger altid og sover. Nå, men vi skal ud og mine noget klæ. Hov, oh, hvad er det her? Du er for langsom. Jeg ændrer min ordre til 2 dobbeltkister med klæ. Kom så i gang. 2 dobbeltkister med klæ? Nej. Åh, jeg synes altså, en dobbeltkiste var rigeligt. Wow. Jeg er travlt nu. Jeg må ud i Mining World. Og så må jeg have minet en hel masse clay. Okay, nu er jeg taget ud i Mining World, fordi at der kan jeg jo bare tillade mig at grave og grave og grave, uden at tænke på, hvordan området ser ud. Uden at tænke på, om det er grimt. Så det er helt sikkert et plus. Og så har jeg også taget en seng med, så vi kan sove natten væk. Fordi der er ikke rigtig andre mennesker herude. Så det her med at grave klæde, det er faktisk ikke, det er ikke den værste opgave, han kunne have udsat mig for. Det tager stadig lidt tid. Men det bliver helt sikkert også lettere af, at jeg lige har sat et beacon op. Så det er lidt hurtigere at grave, fordi ellers tager det bare virkelig lang tid at mine klæde. Især når det skal være 2 dobbeltkister, det er jo sindssygt meget klæde. Men jeg vender tilbage på et tidspunkt, når jeg har minet en masse clay, som ikke er det farvede her. Ja, nu er det ved at blive aften, og jeg har fået minet en hel masse clay. Og nu tænker jeg, at jeg bare skal herned i det ulækre lokale og aflevere det. Men plejer der at være en dør her? Det synes jeg da ikke, der gør. Så man skal prøve at gå derind. Bøllebandens hemmelige våbenarsenal. Og så er der lige bøllebandeuniformerne der. Ej, hvor uhyggeligt. Og hvad er der i den her? Ej, der er bare våben. Kram. Bettina er en lækker steg. Bettina, det er jo mig. The Reaper's Tool. Det tvækkede svær. Ulfbert. Jeg ved ikke. Det legendariske svær. Kølle. Okay, der er en hel masse våben af alle mulige forskellige slags. Ej, hvor uhyggeligt. Altså, er det som bøllebanden bruger til at henrette folk med? Man kan se, mange af dem, de er brugt helt meget. Altså, alle de mennesker, de har henrettet her. Det er altså uhyggeligt, det her. Jeg tror altså lige, jeg skal ind og aflevere det her. Læg mit klæ her, dit dovne individ. Okay, godt. Man kan håbe på, at han begynder at lære at snakke pænt til mig på et tidspunkt, ikke? Men jeg smutter lige hjem og henter resten. Okay, nu har jeg altså fyldt op. Så kan han altså ikke brokke sig mere, vel? Skal vi stå her og vente på, at han kommer og henter det igen? Det går bare galt. Måske skal vi kigge os lidt omkring hernede. Der er ikke flere ting i kasserne, og jeg ved sgu ikke, jeg tror ikke, der kan ligge noget under de her madrasser eller noget. Og svampene. Jeg ved ikke, måske ikke man spiser dem. Nej, det skal man lade være med. Lad være med at spise svampe. Det går galt. Hvad er det for nogle potions, der står her? Bumsefjerner. det må være bøllebandens. Sandhedsserum. Jeg har lige sådan noget, bøllebanden kunne finde på at bruge. Saltsyre. Nej. Rodalon. Det bliver værre og værre. Muskelelixir. Og er det sådan noget, man bliver stærk af, eller hvad? Ja. Modgift. Nå, det er meget godt, der er det. Hvis der er noget gift af en art, er der også det. Flaske med bøllesbakterier på. Hvor ulækkert. Eller det ved jeg ikke. Det synes bøllebanden måske. Jeg ved ikke, hvad de har tænkt sig at bruge det til. 100% dødelig gift. Så er det godt, der er en modgift. Jeg håber, det modgiften er til. Mysterieelixir. Jeg ved, hvad det gør. Mysterieelixir. Det står sådan store bogstaver. Ej, det ser da spændende ud. Det kunne godt være, at vi lige skulle tage og prøve at... Skulle man? Jeg tror, jeg prøver det. Bettuna.
Julen er i fare. Nissekejseren har forstenet mig med en stråle og fanget mig hernede. Han fortalte mig om sin plan om at overtage Crafters, og da jeg prøvede at kæmpe imod, skød han mig med sin maskine. Nu er jeg fanget i et magisk fængsel. Efter han har overtaget serveren, vil han forbyde julen. Hjælp mig, Biduna. Du er mit sidste håb. Du er julens sidste håb. Det var en dejlig lur. Jeg havde sådan en underlig drøm. Det var noget med julemanden. Og han sagde, at han var blevet fanget. Og jeg skulle redde julen. Det var noget med, han var blevet fanget af Nissekejseren. Nissekejseren. Vent. Hvor er jeg?